Velkommen til Frederiksberg Teaters mixhold, opsætning af Alice i Eventyrland. Vi beder jer venligst slukke mobiltelefoner og gør opmærksom på, at det ikke er tilladt at fotografere og indtage mad og drikke i salen. Vi vil undervejs holde en pause på cirka 20 minutter, hvor det er muligt at finde toiletter og café i Grøndalscenteret. Rigtig god fornøjelse. Jeg har ikke
ikke så meget kært i mit liv, som jeg kunne. Se noget sludder. Se på alt det smukke, vi har. For det vidunderlige kongerige, vi har bygget op efter vores mor og far. Hvor der sjæle hvile i fred. Nu er ikke set så sort på verden. Vi har bygget op. Sammen. Men det får jeg ære. Dig. Det gør vi da ikke. Se det noget sludder. Jeg synes, det er på tide, vi får talt alvorligt sammen. Har du da noget på hjertet? Ja. Vi ved alle, at du uretmæssigt har stjålet tronen fra mig. Jeg er ældst. Du kunne sno vores forældre om din lille finger. Det var derfor og sådan, du fik tronen. Det var således, at de til gode så dig i testamentet. Hvorfor gik ikke mig? Nej. Jeg fik tronen, fordi jeg var der, da de gik bort. Hvor de lille kom. Fordi jeg ikke kunne holde ud og se på den måde, de forkælede dig på. Altid fik du din liv. Altid fik du fortrinsret og fast, selvom jeg er ældst. Hvorfor er du elsker os lige højt? Du var bare for blind til at se det. Hvor mor var altså så bekymret for dig, fordi du er så temperamentsfyldt. Nu synes jeg, at det på tide, at du giver tronen til din søn. Han er gammel nok til at overtage den, og han er en stærk og egenrådig ung mand. Ikke tale om. Det har altid været mest rigtigt, at en konge regerer. Det er kun fordi, vores forældre fik du og jeg, to piger, at eventyrlandet nu bliver regeret af en dronning. Det er på tide, vi vender tilbage til gamle traditioner og får en konge på tronen. Det var det mest rigtige dengang, og det er det mest rigtige i dag. Tror du ikke, jeg kan klare det, mor? Jo, selvfølgelig, min dreng. Du bliver en god konge, når din tid kommer. Jeg vil regere, der er mere, jeg vil have i mit liv. Mere, mere, mere. Jeg er i min bedste alder. Jeg kan høre, at tronen kalder på mig. Mig, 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 mig. Jeg er klar, min prins.
ikke diskutere det senere, søn. Jeg skal afsted. Jo, selvfølgelig, mor. Men glem ikke at drikke din rosenblad, sirup. Tak, Henry. Du er en skat. Jeg ved, du gerne vil regere nu. Vi har tillid til, at du finder dine inderste styrker og svagheder dybt i dit hjerte, før du lader troen over til den plads. Du skal have en god kone og finde ro i din sjæl, når du er klar til det ansvar, det er at regere et kongerige. Men lad os tale nærmere om det, når han kommer tilbage i eftermiddag. Sig mig lige en gang, hvad din titlen værd?
Har I haft en dejlig morgen, Alice? Jo, tak. Dejligt. Det var godt at høre. Lad mig bringe dig med en kop te. Husk at læse på din lektie. Din private lærer fra din stjerne, hun bliver yderst skuffet et stykke forberedt til næste lektion. Ja, mor. Jeg er blot bekymret for operationen. Jeg tvivler altså på, at jeg kan holde præsentationen. Jeg tror... Hopper! Man skal ikke tro, min pige. Man skal vide. Læs du lidt hellere i avisen. Goddag og velkommen, Dr. Hansen. Goddag, Sien. Ja, goddag, kære Alice. Goddag, Dr. Hansen. Hvordan har de det? Spændt. De skal slet ikke bekymre på papirbrøden. Sæt nu ned, det der fjollede står der. Ja. Nu skal I høre. Jeg er kommet for at diskutere de sidste detaljer vedrørende fru Alices øjenoperation. Har I eventuelle spørgsmål? Gør det ondt? Bestemt nej, kære frøken. Vi starter med at bedøve frøken med en smule æder. Det er en meget effektiv form for bedøvelsesmiddel. Så vil de sove under hele operationen. Og de har jo været igennem flere smertefri forundersøgelser, kære pige. Det er næsten det samme denne gang. De vil bare være bevidstløse. Vil det virke på hans hallucinationer? Vi mener bestemt, det er det bedste, vi kan gøre. Ja, det må være en mindre svækkelse af hornhinden, der gør, at Alice ser lidt skæv og besøger den ting. Hvordan vil hun have det efterfølgende? Hun vil naturligvis være en smule svivl og omtåget det første stykke tid. Så ikke noget med nogen hurtige bevægelser, ingen voldsom aktivitet og bestemt ingen sollys. Javel, Dr. Hansen. Nå ja, og så skal de selvfølgelig gå med lappen for øjet det første stykke tid, for at beskytte mod bakterier og snaps. Skal jeg gå med klap, ligesom en pirat? Ja, ja, da, da. Men det er blot for deres eget bedste, giver mig. Bare rolig, min pige. Vi bliver indendør til alt og vel. Det er kun mig, Jace, Dr. Hansen og Frøken Stjernholm, når vi ser dig. Nå, og nu er ikke noget med for meget læsning, kan jeg vise. Det kan blive... risikere at blive voldsomt svindel og omtåget det første stykke tid, altså hvis de koncentrerer dem for længe i gang, mener jeg. Så må vi nok hellere aflyse Frøken Stjernholm, mor. Bestemt ikke. Så må hun læse højt for det den tid, du ikke selv kan. Vi kan ikke stanse din undervisning blot på grund af en operation. I disse tider er det vigtigt med en ordentlig skolegang, så man kan blive klog og vis. Der er ingen mænd, der vil have en dum og fed gåse. Ja, mor, jeg skal gøre mit bedste. Det ved jeg, min pige. Nå, jeg må jo. Tusind tak for besøget, Dr. Hansen. Ja, selv tak. Og jeg har i øvrigt en del udstyr med ved næste besøg. Og en håndfuld sygeplejersker til at assistere under operationen. Vil de sørge for et tomt og sterilt rum, vi kan sætte arrangementet om? Selvfølgelig. Det er vigtigt for os, operationen foregår her hjemme i Alices trygge rammer. Det er klart, ja. Så, på gensyn. På gensyn. Nå, min pige. Dr. Hansen sagde, at jeg ikke var svår at være nervøs for. Læs du heller ikke i avisen. Jace? Jace? Vil de komme med mig? Vi skal forberede værelse til operationen. Og Alice, min pige. Få nu læsen op i avisen. Det er så vigtigt at vide, hvad der foregår ude i verden. Ja, mor. Jeg synes, det ser så trist ud på det. Ja, det er operationen i morgen. Jeg er så bekymret for den. Jeg har haft det så sjovt de sidste par dage. Jeg er bange for, at der sker noget, så jeg aldrig vil kunne få det sjovt igen. Men Alice, man kan jo altid have det sjovt. Det bestemmer man jo selv. Man har jo kun den sjov, man selv laver. Ja, det ved jeg godt. Men jeg er allerede langt mindre efter den ulykke for 10 år siden. Den dumme ulykke, der både til viderefaderen og mig. Jeg ved det, frygten. Men de må være taknemmelige for, at de er i. Men tænk nu, hvis der sker noget med operationen i morgen. Så jeg også bliver blind. Jeg tror ikke, jeg kan leve som bubbelknap og blind. Jeg forstår deres bekymring, frygten. Men de må ikke tænke sådan. Selvfølgelig skal operationen nok gå godt. Og det er jo kun det ene øje. Ja, hurra. Så det er kun det venstre øje, jeg bliver blind på. Rolig nu, frygten. Hvorfor er det overhovedet det venstre øje, du opererer på? Ikke det højre? Det er noget med hjernens konstruktion. Hjernen den er opdelt i to dele. Det antages, at hallucinationer og fantasien arbejder i venstre del af hjernen. Den mindre svækkelse, de har på hornhinden, gør, at de ser ting som udelukkende foregår i deres fantasi.
Det er ganske kompliceret. De må spørge Dr. Hansen, hvis de vil vide mere. Jamen, jeg ser. Jeg tror bare ikke, jeg vil kunne leve livet som både lam og blind. Det er hårdt nok at sidde i den her stol. Før ulykken, der kunne jeg løbe og lege og danse. Og ride så ofte, jeg ønskede det. Nu er det, jeg har på det begrænsede omfang. Små køretog med dem er noget af det eneste, der ligesom i dag er. Jeg har en privat, der er inde i hjemmet. Så det er slut med at møde hjemmeladerne. Jeg kommer aldrig nogensinde ud fra hjemmets grænser. Jeg vil gerne nå mor og mig. Møde nogle nye mennesker. Grine. Danske. Ja, møde nogle sjove personer. Vi bare frem for alt gerne. Glem alt operationen og ulykken og min elskede faders død. Jeg tror det bedste, hvis de går til rummet. Nu skal I bare lægge dem ned og slappe vel af. Jeg tror, det bliver umuligt. Tanker og farver forvildt rundt i mit hoved. Moder bryder sig lavt af mig. Ej, kæreste pige dog. Deres moder holder dem meget kær. Velkommen er jeg. Jeg gør hende så fortvivlet. Jeg giver hende så mange bekymringer og søvnløse nætter. Nu sidder hun selv og græder inde i stuen. Jeg prøver virkelig at være en god datter. Godt barn, det gør jeg virkelig, især efter fader stod, så er hun den eneste, jeg har. Men jeg kan ikke gøre for det. De ting, jeg ser, de ting, jeg drømmer, mine tanker. Min egen mor tror, at jeg er en galning. Ej, kæreste pige dog. Jo, hun gør. Og Dr. Hansen tror det samme. Og hele byen ved. I er egentlig det mest velansete familie på hele Frederiksberg. Ingenting er under hverken dem eller deres familie. Hvad er det, de drømmer? Det er lige meget. Jeg vil ikke fortælle mig om det. De hjælper helt sikkert at dele det med noget. Hvad bestiller de her? Marianne, løb, hent mine handsker og min vifte. Skynd dem tiden i dig, mens de filer deres negle. De har ikke tid til at snakke dem afsted. Jeg blev så forskrækket, at jeg løb den retning, han pegede. Han troede, jeg var hans hushjælp. Hushjælp, hushjælp. Han handlede det ikke selv. Han handlede det ikke selv. Gardiner i hanke. Fandt de hvide handsker og den vifte. Skulle lige til at gå der, så den lille flaske på bordet der. Drik mig stod der ikke på denne her. Men den lukkede selvfølgelig alligevel. Oh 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 oh. En fod af døren, en hånd ud af vinduet. Ned i det lille luft. Nej, det var alt for groft. Hovedet kunne ikke være der. Et ben op i den skorsten, så blev der sort for øjnene. Kunne det være et tegn? Tror de, jeg bliver blind nu? Tror de, jeg bliver blind? Nej, selvfølgelig ikke, Alice. Jeg er bare så bange for, aldrig at kunne leve mit liv. Aldrig se, aldrig danse, aldrig lege, aldrig leve. Jeg aldrig gå. Og det mest besynderlige er, i alle mine drømme, der kan jeg gå. Det er jo også deres drømme. Og i deres fantasi, der er alt muligt. Men læg dem nu ned. Ja, jeg håber blot, at jeg kan sove. Selvfølgelig kan I det. Nu sover godt og drømme selv. Og nu er ikke noget med at vågne græne igen, vel? Nej, jeg skal forsøge. Vil I være venlige at fortælle moder om mine drømme? Naturligvis, frøken. De kan stole på mig. Og de må kalde, hvis de mangler noget. Tak. Mange tak.
Godnat, Jess. Godnat. Min kære grønfører, længere har jeg nu tjent familien Skibiger, og datteren Alice er kommet mit hjerte nær. Din overbevisning om, at forbindelsen mellem Eveland og menneskeverdenen skal holdes hemmelig, har jeg overholdt med alt respekt. Men nu må jeg bede denne bøn. Alice svarer arbejdet med konstruktion, så åbner muligheden for, at også mennesker kan rejse mellem vores verdener. Og jeg ønsker at vise Alice, hvor et elskede eventuelt er. Alice var en livlig og fantasifuld kvinde, men siden hendes far omkom i ulykken for 10 år siden, så der muligheden over. Jeg har både over Alice og beskyttet portalen mellem vores verdener, men glæden har ikke manifesteret sig i Alices indre, og portalen står uberedt. Min kære drømme, for at vække Alices livsglæde, overvejer jeg at præsentere hende for mine venner i Eventyrland. Jeg er sikker på, at hun kommer til at rejse. Og jeg er overbevist om, at lykken kan vende vej til hendes hjerte med hjælp fra søgerne. Jeg håber, at du modtager din betydning til snart. Din angivende. Tjens. Velkommen til Eventyrland. Hvor er her bare smukt. Jeg kan gå. Pas på, pas på. Du synger. Pas nu på mig selv, Alice. Hvor er det fantastisk. Jeg kan stå, og jeg kan gå. Nå, du synger. Hvordan er alt det her muligt? I Eventyrland. Her er alt muligt. Jeg elsker Eventyrland. Du er lige kommet. Jeg elsker det allerede. Jeg kan gå. Jeg kan gøre det. Og blomsterne, de taler. Jeg vidste altså bare, at de benedte det. Du er det hele. Hey, bon! Prøv lige at se den fyrs ansigt, jeg er helt sikker på, at jeg har set ham før. Jeg er næsten 100 på, at jeg har set det ansigt før. Mester, du skal lige vide, at jeg aldrig glemmer det. Det er sat, det gør hun ikke. Nej, ja, nemlig helt vildt god til hendes ansigt. Helt vildt god. Vi kommer for sent! Til hvad? Det er lidt for sent. Hey, her er I to tossehoveder. Swami! Er det ikke Jess? Gamle Tommy, velkommen tilbage. Tak, tak. Og sikke velkomst. En tagende kat. Yes, Blondie! Som sagt, alt er muligt. Det er ligesom i alle mine drømme. Det findes. Det går ikke på sigt. Jeg har det altså lige på tunge. Jeg er helt sikker på, at jeg kender dig. Ja, jeg har set dig før. Også mig. Det er solstolen lidt. Det er Alice. Jeg passer på hende. Fint. Jeg er kat. Vil du have kat? Og det der, det er tvilling og fyld og bot. Ja, ja. Det er omvendt. Det er skildpadden Skjold, hvide kanin og en hund.
ikke sætte en lækker... Kat! Kat! Det synes jeg måske lige dig. Det er jo fantastisk. Ja tak, jeg ved det. Når man laver indbrudser her. Ja, for at give Alice en oplevelse for lige. En oplevelse for lige, siger du. Så lad mig. Træ til side. Det går vildt for os, han har tiger med, det slår sig løs. Okay. Mange tak, lille du. Det her er bare så fantastisk. Se bare, hvor smukke blomsterne er. Og så fine farver, de har i den friske jord. Ja, her er du ret med. Men... Katja! Rolig, rolig, nej, Marlin. Man skal holde sig i form. Dig? Ha? Jeg er i mega god form. Jeg træner faktisk hver morgen. Ja, du har trænerskab. Først røg den op, så to kroner frem. Et kæmpe gave. Og så tog det tilbage. Så over på ryggen, uden at gyder, så går der resten af timer, og jeg står videre. Du er nok en padelade, hvad er der? Ja, I er nu vældig sjove. Ja, men altså, jeg er sjovest, ikke? Nej, jeg er sjovest. Nej, du er dummest. Jeg er sjovest. Nej. Jo. Er jeg ikke også sjovest? Men I hvad, I to? Det er et fair spørgsmål. Men skal vi ikke gøre det sådan her? Vi sætter en nål i det. Bum. Og så lader vi det hænge lidt heroppe, indtil vi har tænkt over tingene. Er det ikke godt for alle parter? Smil og hele linjen! Godt, lad os gå videre. Nu skal der gang i den. Whoop, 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 team! Whoop, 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 team! Okay.
mange tak for den bedste gave, jeg nogensinde har fået. Ja, nu ved jeg godt, hvem du er! Nej. Hey! Josh! Nej. Du kommer ikke tak om det aften, du kommer til Køjs. Klokken slår, tiden går. Men alt, du skal nå lige, kanin. Nej, jeg gør altså ikke noget. Nej. Du er en god, knurlig kat. Tak. Jeg synes, du sagde, du havde drømt om at kunne danse. Du danser da fint. Ja. Men i min verden sidder jeg i kørestolen. Jeg har været ulykke for mange år siden. Det er derfor, der bare er så vidunderligt her. Og kun derfor? Nej. Vi er alle vidunderlige. Kan I ikke vise mig noget mere i jeres magiske verden? Selvfølgelig vil jeg. Så du har en lykkelig få rødder her. Rosa, rød, viola, blå, lilla, søde, og du er lige så. Hvor er I bare rare. Tak. Danse. Danse? Byder du op til dans? Jo, jeg vil meget gerne danse. Gå
gravide kanin, som de ønsker. Udmærket. I kan linke ham derovre. Ja, hvad er deres højde? Men hvorfor har jeg tronsalen? Der er ikke noget gangepiller. Tyler du på din prins? Nej, nej, selvfølgelig ikke, men jeg synes bare, det var det, prinsen ønskede. Nå, det skal I slet ikke bekymre jer. Og hvis I tvivler på mig en gang til, så hugger jeg hovederne af jer begge to. Er det forstået? Selvfølgelig deres prins. Vi er verdens tvivl. Gå! Jeg vil deres prins. Så jeg skal blækker. Jeg er altså min mors godtroende tosse. I burde få os nogle flere sorte skærplækker. Jeg er sort, det ved man da, hvad jeg er. Og hvad med dig, lille hvidkin? Kunne du ikke også godt tænke dig at blive farvet sort? Ja, så. Nå, men så kan du bare sidde der og underholde min kære mor. Deres mor? I tror det vel ikke på rygter om, at det er en skulptur, vi har siddende. Det er min forstenede mor. Men hvis du siger det til nogen, så gør jeg hovedet af dig. Er du med? Respekt og frygt. Hele Eventyrland skal respektere og frygte mig. I skal alle sammen vide, at jeg bestemmer. Tronen er retmæssigt min. Hvad med deres moster, den sorte dronning? Hun havde altid gerne ville regere, og det er derfor, de spiller skak mod hinanden. Det er jo ikke ære, din mor, at spille spillet færdigt. Min moster, hun er lige så dum som min mor. Nej, bare vent. Inden længe, så vil jeg regere over alt. Så vil der ikke længere være brug for det her spil. Så vil det være helt overflødigt. Jeg var aldrig inviteret til deres fest. Men hele Eventyrland blev inviteret til min. Puls. Stabil. Vand. Vi har vist... Vand.
Jeg skal pille. Ja. Ja, ja tak. Jeg foretager første snit. Væk med dig! Jeg kan ikke gøre for det.
danset, du har læst lidt. Måske ikke det. Du har gået for længe dine egne tanker og idéer. Været isoleret fra omverdenen. Ja, jeg tror, det er det. Jace, har de avisen? Prøv at læse lidt. Det kan være, det hjælper. Og vil de være venlige at hente lidt te til os? Alice, nu er det nok med dine frækheder. Alice! Alice! Jeg vil ikke høre mere fra dig. Det er på tide til at gå til ro. Men mor... Det er til diskussion. I seng! Tak, James. Hvorfor skal det pigebarnet gå være så besværligt? Jeg griber det ikke. Du vil have forstået hende. Nu er det 10 år siden, at du måtte forlade os. Til bytte for et evigt liv på den anden side af det smukke lys. Trods af tiden, som er gået, er mit hjerte langt fra hele, og min savnsdag er stadig lige så stor. Det gør rundt i mit hjerte, at jeg fik lov til at opleve, hvor lille Alice blev voksen. Jeg tvivler ikke et øjeblik på, at du bliver ældst af din dag højere end nogensinde har været stolt af den vokset så selvstændig. Men jeg kan ikke klare hende selv. Hun er forvirret. Jeg bliver forvirret af hendes tanker og fortællinger. Jeg begriber ikke, at du bare kunne forlade os. Og lad mig ikke stå alene tilbage. Aldrig mere skal jeg glemme din hånd. Og aldrig mere skal jeg høre din hjerte stemme, som brændende kalder mig din rose. Jeg vil altid være din rose. Det er stadig svært at besøge kirkegården, for du er der jo ikke. Men jeg kigger altså ind på din grav, når jeg kører forbi. Du er mit hjerte og min bevidsthed, det vil du blive ved med at være. Indtil den dag, det bliver min tur til at drage mod lyset og den evige kærlighed. Nej! Nej, James!
Men måske jo til en sidste chance. Du ved, hvordan hun falder til roen, når julehøjtiden nærmer sig. Meget vel. Jeg er ej heller tilfreds med at sende hende bort. Jeg er moder ved, trods alt bedst for sit barn. Det forstår de vel, herr Dees. Jeg søger blot den bedste løsning for min pige. Men vi må håbe og bede til det bedste. Tusind tak for ulejligheden. De har altid været trofast i huset her. Og de er jo selv et ung mennesker, må forstå omgangen anderledes, antager jeg. Det kan man antage.
også. Nej, ikke lige sådan. Sådan her. Men har sådan god fornemmelsen, at de er derude et andet sted. Men så kan man jo aldrig blive væk, hvis det altid er et sted. Men du spiller så smart. Okay, jamen altså, okay. Hvad så, hvis jeg går herover? Er jeg så væk? Nej, altså eftersom jeg stadig kan se dig, så nej. Hvad så med nu? Nej, du er ej! Men hvad? I svarede bare lige på mit spørgsmål. Hvem er det, der er blevet væk? Hvilken sær blomst? Hvilken blomsterfamilie tilhører du? Lidium? Rose Pære? Jeg er ikke nogen blomst. Jeg er Alice. Alice? Meget interessant at se. Men hvem er du? Naturalis, sive din miraculis, rerum naturalium. Velkommen kære pige til den verden af magi. Lad mig fortælle dig, hvem er jeg? Fortæl, fortæl. Jeg er en af mange fra en stamme og familie, vi kalder det. Så du er en lepidoptera? Det er korrekt. Postmoderske. Godt. Herre lepidoptera, ved du, hvem det er, der er væk? Alpa, Urotulacus, Cunicus. Ava, er hvad behager, er det korrekt i betegnelse. Hvad behager? Men hvem er blevet taget? Hvorfor er I væk? Et spørgsmål ad gangen. Tak. Tak. Hvem er blevet taget på dans? Tak. Den hvide kanin. Den hvide kanin? Men hvem har taget ham? Den sorte dronnings skakjern. Den sorte dronning? Men hvorfor? Man kan ikke ligefrem sige, at hun har eventuelt deres mest skudhjerte. Hun er ikke nok et mest skudhjerte, nej. Hun er ingenting i forhold til den hvide dronning. Så smuk og elegant. Og det var tider, dengang hende reagerede. Men hvorfor er det så ikke bare den hvide dronning, der regerer i Eventyrland nu? Hun er væk. Borte. Pisse væk, som i den blå luft har. Som om hun skrevet ud af historiebøgerne. Nu er den sorte dronning og den hvide dronningens søn, der regerer. Jeg er sikker på, at de er i ledtog med hinanden. Men man kan da ikke bare sådan forsvinde? Jo, man kan. Hvis man ikke har været sent længe. Og dog kan man forsvinde. Hvis man mærker godt efter, kan man se og føle deres aura. Mærke deres energi. Det kan man ikke løbe fra. Det må jeg huske at fortælle dyt og godt. Men stakkes den lille hvide kanin. Jeg kan ikke bare sidde rundt og bare tiden af andre. Jo, kronprins Emre kan. Han har vagten nu, og han bruger den flittigt. Og grøn bliver til brun. Og gul bliver til orange. Men er du så ikke også bange for, at de bliver taget til gangen? Nej. Nej. Ingen kan lægge bånd på mig. Min skæbne er at lægge linker på mig selv. Altså, jeg siger dig godt. Uanset hvor meget du prøver, så bliver du ikke væk. Men jeg kan da altid godt blive væk. Nej. Du er i to toffe hoveder. Jamen, godt starter. Kan man ikke også godt blive væk, Filur? Nej, selvfølgelig kan vi. Hey, Alice! Og Filur, hvor har jeg været samlet dig? Hvem er det? Ja, det ved jeg ikke. Det er i hvert fald ikke mig. Det kunne godt være dig. Jeg lyder sjov. Ja, men jeg står ligesom her, og jeg er din søster. Dyt. Nej, jeg er dyt. Nej. Du bot, jeg er dyr. Det er som om, jeg har oplevet det her før. Ja, det kan jeg godt. Det hedder déjà vu. Vu, va. Ikke va, vu, hvor.
ikke hvor, vy, derfor vy. Det sagde vy. Hvem sagde vy? Jeg sagde vy. Du sagde vu. Nej. Jo, du sagde vu. Nej, hun sagde det vu. Ja, og det er forkert. Hvorfor det? Fordi det hedder det sagde vy. Helt mærkeligt, vi jo har bag. Hører du? Er det ikke? Jo, er det en norm? Pig, hvad skal vi ikke tage og hænge den diskussion op på det? Her. Og nu kommer ikke ned igen. Nøj på det niks. Alice, hvad laver du her? Hvor er det med, Jace? Jeg har lidt brugt hjemmefra. For det er nu klogt. Jace og din mor må da være bekymret. Jeg er lige glad. Jeg skal ikke bare sende på en eller anden gale anstalt. Og min velbehæng. Er du da sindsskrivende? Det mener min moder. Din moder? Er det din mor? Ja, min mor. Hun tror, at jeg er en galning. Lykke! Filur, lad nu kvinde dig være. Ja, okay. Godt så. Men hey, vi er jo ikke sikker her. Nej, du er i hvert fald ikke i sikkerhed her. Nej, det produkt har fortalt mig godt om den sorte dronning og den hvide prins Emily. Kronprins Emily. Hvem fortalte det? Ja, hvem er lidt dumt til dig? Nå, Frost! Det kan jeg lide ham. Okay, Frost. Men så farlig kan han ikke være her og mærke din mor. Du ved aldrig, hvem der bliver den næste. Nej, jeg har flere far end sædvanlig. Noget er på færre. Den næste! Den næste! Hvem? Mor? Hvornår? Hvorfor? Lille hvidkanine er blevet taget. Så bange, du falder død om! Ja! Rolig nu, lille du! Ja, rolig, Muselli! Lad os nå dig op! Ha! Yeah! Klap, slap, klap, klap! Tanken har det dytterbål! Stop, robot, fjør det godt! Spil en vin, vi går af mig! Lad os lege, hoppe ind! Ikke stå imod, det skal ind i sind! Hvor godt, sig mig svar. Spis en lille kage, så har det flot. Har det flot, har det godt. Jeg står lige ved brudtet, må jeg godt. Har du ikke set en kød og godt før? Røst dine ben, som vi gør. Op på hovedet, ned på hagen. Røst dine ben helt op til banen. Spis dagen, frem en kage. Du vil være på min hund, hvor det er lige sagen. Whoop, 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 whoopity whoop ti. Whoop, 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 whoopity whoop ti. Ben, hår, stå, gå, pølse, hud, lille, form. Tak, tjek, bag, sæt. Ingen dyr er bold, det er en sæt. Spis, bræk, hop i hop. Løb en lille tur, det er sig. Sak, pap, sak, tak er klar. Tak vi har, det dyr er bold. Stop, robot, fjolle det godt. Spil det fint, vi går af mok. Dans, drej, hop det ind. Ingen står imod, det skal ind i sæt. Hvor godt, sig med svar. Spis en lille kage, så har det flot. 7, 9, 13, du har den. Hvilken har du var? Okay, jeg tager den, og det er blot. Hygger mig godt. Super cool, nu tager jeg sur. Besid, super spag, sygeknæs. Det var ikke længe, før jeg skal på dags. Jeg har alt for mange nødder, og du banker dine mave. Var det ikke andet hund, der står med jer her? 7, 9, 13, jeg har den. Tag den, jeg kan ikke have den. Jamen, jeg må ikke have hund. Der er ikke nogen hund. Åh, oh, hold op, hold op, hold op. Krab, sak, tak, klar. Tak, jeg har ikke det dytter på. Stop, robot, fjol det godt. Spil det vin, vi går af mok. Dans, drej, hoppe det ind. Ikke stå imod, det skal ind i sind. Hvor godt, sig med svar. Spis en lille kage, så har det flot. Krab, sarm, knap i knap. Tak, at jeg har blivet dyrebånd. Jeg er sikker på, at Alice er det.
Hun er sikkert ude sted. Men nu skulle ikke han kalde op på mig, jeg ikke kommer. Jeg har da også bare været på. Hun har altid ønsket sig at komme i en rigtig skole. Ja, i København sommertivlig. Jeg er på eventyr. Eventyr? Ja. Jeg er en komplet idiot. Fru Fibler, de skal bare blive her. Jeg skal nok bringe alle tilbage. Jeg er sikker på, hun er i gode hænder. Nej, jamen, jeg må da tage med dem. Vent. Åh, nej, nu er han også væk. Men jeg kan jo ikke være helt alene. Jeg må kontakte ordensmagten og få dem væk her, Knys. For en sikkerheds skyld. Åh, jeg håber, jeg kan finde dem. Hello!
var alle sammen værst så tavlige. Der er ikke nogen, der elsker mig. Jeg kan bare klare mig selv den her af. Til ingen gang. Thank you.
Kampagnen er afsluttet, ønsker hans kongelige højhed sig en oplæsning af Rosenbergens indberetning, vedrørende eventuelt af Rosenbergens situation. Gerne springer. Men udluk de dårlige nyheder. Jeg er ikke i humør til nederlag i dag. Som de ønsker, min hans. De mørke følsomme eventyrvæsener har været tvunget til at flygte til kanten af eventyrland, og pladsen bliver mere og mere trængt. Flere bede med almuer, marguritter og andre farvestrålende blomster ved at visne, imens andre allerede er døde. Man kan da ikke bare regne med at få lov til at stå og blomstre, når langt smukke og hvide roser vil have plads til at gå så store. Fortsat. De eneste, der endnu ikke er flygtet, er dem, der ikke har opfattet, hvad det er, der sker omkring dem. Har de stakkels tåber, der aldrig vil opfatte det. En fantastisk udrestning, ikke sandt? Snart så vil alle de tåber, der forpester mit rige, være helt væk. Fortsæt. Jeg kan beklage meget, min kære prins, men der er ikke mere. Hvad? Jo, de pæder os udelukke de dårlige nyheder. Beklageligvis har Rosenbørnene ikke rapporteret om videre positive hændelser. Det er yderst utilfredsstillende, springer. Deres Majeste, jeg har bragt dem alle hertil, som de ønskede. Og hvad venter du på? Før hende til mig, Isaiah! Naturligvis, min prins. Alice. Hvor fantastisk er det at møde dig. Må der være udmærket? Springer! Spring fra din halsen på hovedet! Ja, tak for det. Hvordan har du det ellers? Sulten må du også være. Tårer! Spring fra din halsen med mad og drikke. Som de ønsker deres excellence. Værsgo, min kære. En rose. Nej, tak. Du kan bare tage plads. Hvor kommer du fra? Frederiksberg? Frederiksberg? Det kender jeg ikke. Er det lige så overdådigt som alt det? Nej. Slet ikke noget som med dette forunderlige land. Mit rige. Dit? Reagerer du over alt det? Gør jeg skam. Desværre så er der stadigvæk nogle oprørsfolk. Så forsøger jeg at vælte mig ned. Men mine mænd burde efterhånden have situationen under kontrol. Ved at forstille folk? Nej, hvis du misforstår. Den kvinde her var skyld i, at eventuelt nærmest gik til grunden. Kun ved hjælp af min magi har vi været i stand til at opretholde alle de smukke skabninger og fantastiske omgivelser, der blev givet dig rundt i uden for slottets mure. Ja, hvis det ikke var for mig, ville det eventuelt være et koldt og mørkt sted. Hun ser bare så mild ud. Ja. Men hvis der er en ting, man ikke kan her i det eventuelt land, så er det at bedømme et bog på en sådan slag. Væsenerne her, de ændrer sig konsistent. Og det ene øjeblik snakker du med dem, og det næste ved de ikke, hvem du er. Du har ret. Ingen af de væsener, jeg mødte sidst, jeg var her, husker mig i dag. Det kan du selv se. Men du har ikke noget at frygte her. Jeg har ingen at skjule for dig. Jeg vil ikke lade tale med dig, der er ikke under 4. 3. Ja, det. Martha! Gider du, at jeg skal til at få en hjertes ud i haven? Naturligvis, deres majestæt. Hvad så, Moster? Ja, du får gang i. Den pige er skyld i dine smerter. Nej, det er sandt. Hun har forstyrret evt. Og besøgte de nok, så min smerte er blevet væsentligt mindre, siden Lina blev vejt til mig. Det er muligt. Men jeg mener stadig, at det er farligt, at jeg har så tænkt på dig. Hvorfor skadede dig?
Bare rolig, I har styr på det hele. Og desuden, så morer hun mig. Og det er efterhånden lang tid siden, at nogen har morret mig. Forsigtig, Emery. Lad det gå galt. Så kom ikke og se, at jeg ikke advarede dig. Åh, slap dog ikke. Jeg har sagt, at jeg har styr på det hele. Der er ikke noget. Jeg går ud til Alice i haven. Du skuffer mig, Emery. Men gør som du vil. Jeg står troppene bliver ledet af
Hvad er Mary Jane's? Til Mary Jane's! Ja, det var ham, der førte mine vandrere til. Hvorfor har du ikke sagt noget? Det troede jeg også, men det lader til, at James blot var sødt til frugt i menneskeverdenen. Men drømme. Frygt ej. Jace og jeg deler fortid. Ganske vist er han stærk, men hans frede gør ham ofte blind og uforsigtig. Desuden har jeg et lille S i ærmet. Marlen, Martha og Sein, jeg har tiltro til dig, men vi må gøre noget for at provokere folk. Så vi har ikke nogen fornemmelse af, hvornår de tropper op. Hvad har de tankene, kære dronning? Blomsterbørn! Vent og se, vi sejrer. Prins Emery tager Alice til sin liv. Prins Emery tager Alice til sin liv. Spred rette, mine kære små, og lad hver et levende væsen i eventyrland få beskeden i øret. Prins Emery tager Alice til sin liv. Så må vi se, hvor dumme og naive fjolserne i eventyrland er. Hvor er hættemageren? Vi har ikke sagt katten da!
Vi har blevet fangeskab alt for længe. Vi skal have ud i det fuldstændig hypnotiserede mørke fra de sorte dronninger og hendes forblændede nevø. Vi skal blive her blandt fra de... Ja, vi er klar. Ja, vi er klar. I to bliver her. Hvad? Det er noget for jer. Vi er her klar! Det bliver en god tur. Jeg har en tvilling. Der er ingen vej tilbage. Jeg har det bedst med bare at rulle fremad. Jeg vil advare jer, der er far overalt. Men vi spiser far til morgenmad. Men jeg er ikke sultne. Udhåret! Så vil jeg ikke komme på. Hvad går du så nu? Hvad er det, der går og går og går og går? Du kommer ingen vej. Ej. Over til slottet. Over hvad? Slottet? Nej, vi skal hen på slottet. Hen på slottet? Ja. Først skal jeg over til det, og så skal I hen på det. Det lyder som om I ikke helt ved, hvad jeg vil, og ikke vil. Nu, klumpe dumme, du forvirrer alting. Mig? Det er jer, der ikke ved, hvad I vil. Op, ned, knur, snyde, kys, eller hest. Men jeg ved heldigvis godt, hvor jeg ikke formoder, jeg ikke ønsker at være på vej hen. God op- og nedtur. Først, når du kommer. Hvad foregår der? Blomsterne har helt tabt deres blade. Vi skal overvade Alice. Jamen, det kan vi. Og hvorfor kan vi så ikke det? Ja. Fordi slottet er omringet af stangfrækker. Vi må da jo mod. Det gælder helt eventuelt eksistens. Du har ret. Du har en dag med det. De vil ikke bare kidnappe tilfældige personer. Nej, jeg er sikker på, at de pynser på noget. Filur! Ja! Jeg vil lade dig stule mig, jeg vil lade dig. Selvkontrol! Det der samarier er der ikke tid til! Okay. Og så prøvede der nu lige begrænset. Hvad planen? Har du ikke en plan? Planen er... Vi må få lukket skarprækkerne væk fra slottet. Det er godt, det gør I. Ej, ej, kaptaj! Og I andre, I tager med mig. Og blomster, de går i forvejen, og hvis I ser tegn på optøj, sender I signal igennem mig. Ja. Er I klar? Ja, vi er klar. Ja. Du vel, går afsted op mod slottet. Her kom den anden vej. Ring, ring. Hvem er det? Skæbnen? Nej, jeg har vendt op. Kan du lægge sig? Men det er jo klogt. Altså den eneste måde, vi kan komme af med det. Lad os nu bare håbe, det ikke gør mere skade, end det bliver gammel. Så gør vi, hvad den bedste til. Kom så, vi skal afsted. Ja, Rost? Ja, kælder ja. Jeg ved godt, at det er et lidt upassende tidspunkt. Men jeg tør ikke gå med. Hvad er det her? Jeg tør ikke gå med. Jeg er alt for lille til den her opgave. Snud om mig. Nej, men jeg vil ikke være til nogen stor hjælp, Frost. Nej, stor er du ikke. Nej. Men du kunne være en rigtig god hjælp. Vi har brug for alle nu. Store og små. Selv Klumpe Dumpe kunne vi have brug for, selvom han nok ikke er det hurtigste æg på Pølsegården. Hvad skal man ikke på måde, at jeg ikke er til at stole på? Nu står jeg der og bagtaler mig. Forfra! Dagen i går slukkede op.
Den kan ikke få andet indhold, end det, der allerede har. Men dagen i morgen har du ikke fået noget lyst til. Jeg ved ikke, om du kan råde over. Dagen i dag har du, som det eneste, du kan være sikker på. Benyt dig af det. Der kan du glæde en anden eller hjælpe en anden. Dagen i dag er betydningsfuld. Den er din. Det må jeg nok sige, Klumpe. Det er nok det mest smukke og mest sammenhængende, du nogensinde har videreformidlet. Tak skal du have. Jeg vil bare så gerne opleve noget. Jeg vil bare ønske, at jeg havde en smule erfaring. Erfaring er den viden, man har været sådan lidt for sent. Hvis ikke vi ændrer retning, så ender vi der, hvor vi er på vej hen. Derfor er en læreretning nu. Det er vist også på tide for sådan en lille æg at komme hjem til seng. Jeg behøver ikke et seng. Jeg hviler i mig selv. Farvel. Farvel. Og handmænd er fanget,
og jeg sidder bare sådan her. Dumme, dumme, emme. Omsider er vi fremme ved ondskabens vugge. Hvad laver I to her? Skulle I ikke være lokkemad? Lokkemad? Mad? Nej. I skulle holde skakbrikkerne væk. Nå ja, og det gjorde vi. Og de hoppede lige i ned. Begge ben. Jeps, lige i mudderet. I mudderet? Ja. Hvordan klarede I to dog det? Inden vi lukker dem der bare ned i latterdagens kviksansøg, der kommer de altså ikke ud, før de griner og har det sjovt. Og der går længe før de duer og skakbrækker begynder at grine og mure sig igen. Det var overraskende godt tænkt af jer to. Godt gjort, lille far. Tak. Ja. Det må jeg sige. De er ikke så dumme, som ellers lader til. Fremragende tænkt, dytter godt. Skulle vi egentlig ikke være stille, så de ikke opdager os? Hvis der var nogle skakbrikker her i nærheden, ja. Tror du så ikke, at de var kommet stormende, da de to tosser kom væltende ind? Nå, sig mig, hvem kan du tosse, skaldpande? Vi skal have befødt af det. Det er fint. Har du set det? Du er sammen med prinsen. Nej, er det rigtigt? De skal giftes. Nej, det håber jeg ikke. Stakkels alle skal alt for god til ham. Men hvid kanin, hvordan befrier vi hende, hvis hun er sammen med ham? Målak en plan. Du har ret. Nu hvor Dytter godt har givet os arbejdsgruppen og vil udtænke vores næste skridt. Det går ikke, at I pjumser i det nu. Prøv altså jeg har det lidt som om, jeg har set hende herfra. Også var jeg helt sikker. Så det er en lille rolle. Ja, den er nede på stenet. På stenet? Hvordan? Jamen, der findes jo mange forskellige forstenelser, og mange måder at plige det på, og igen mange måder at optøge det på. Så vi må altså finde ud af, hvilken forstenelse de har brugt, så vi kan finde den korrekte modgift. Dronning? Dronning? Ej, det er dronning! Fandt du ud af det hele selv? Og jeg fandt også ud af det samtidig. Ja, rolig nu, I to. Det er den hvide dronning. Så smuk og elegant. Vi må have befriet hende. Nogen, der har en idé? Jeg har en plan. Selvom man er lille, kan man så godt være et stort væsen herinde. Nej. Vi må... Først, vi må befri den hvide dronning, så hun kan hjælpe os med at bekæmpe den sorte dronning. Og så kan vi redde Alice! Og mig, og Pattemager! Pattemager, lad han her os! Ja, han kom for at redde Alice, men vi sidder med os her. Ja, så nu er det helt gerne på sten. Vi troede ikke, at det havde en vinde, der var taget hjem. Jamen, har Pattemageren også været her? Måske skulle vi have dømt ham så hurtigt. Du må da give mig ret i, det virker meget mærkeligt. Hvorfor venter han ikke på os andre? Det var ret. Og han er jo gamle bottes med Martin. Måske er de to planer gået sammen. Tror du overhovedet, vi kan stole på ham? Pattemager Chase er god nok. Vi kan stole på ham. Der vil jeg altså give Frost ret. Jeg mener også, at vi kan stole på ham. Men han har været lumsk længe, og væk meget længe. Måske var det en plan fra starten, at han fangede Alice herinde. Måske er han med i det. Det eneste, jeg hører fra dig, Kat, det er måske, måske, måske. Vi kan ikke bevise dig. Ja, vi kan jo ikke bevise noget. Og du hørte selv, hvide kanin. Han blev hypnotiseret af mig. Aura, lad os nu gå videre, så vi kan få befriet den hvide dronning. Ja. Okay. Ja. Kom, vi må altså lige befri dig, hvide kanin. I må bare finde prinsen. Og udspørge ham om, hvad han har gjort ved den hvide dronning. Er det ikke sådan lidt farligt? Min øre er heroppe. Er det ikke sådan lidt farligt?
finde ham, når han er alene. Og så bare sådan rigtig... Ja, sådan rigtig nej. Bare sådan overmanden ham. Du har ret. Vi må dele os op i to. Og liste. Liste, lytter godt. Ja, ja. Hvis vi finder dem, så holder den ene øje, mens den anden prøver at finde en af os andre. Vi må have et signal. Hvis vi ser den sorte dronning eller den hvide prins, så finder vi et vindue, åbner det og fløjter som den smukkeste lærke på en skøn forårsdag. Men skal vi så ikke gøre nu? Ja, nu, ja. Nej, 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 vent, vent, vent. Hvad nu, hvis de opdager den hvide kanin er væk? Åh, ja, vi kan ikke bare ikke. Selvfølgelig ikke. Vi må narre dem og sætte noget i stedet for. Men hvad? Hvem er den her? Se, de ligner da meget godt. Ja, det kan vel gå ind. Ja. Du er ikke sikker, at vi når at opdage den er væk, inden vi finder den. Skal vi så ikke gå i stedet nu? Jo, nu gør vi det. Alice, hvad foregår der herinde? Jeg ved det ikke, jeg... Kom med mig. Au! Emry, du gør mig ondt! Du skal ikke kalde mig fornår. De usle menneske! Stop, du gør mig bange! Åh, bange! Lille kære Alice, du ved ikke, hvad det siger at være bange. Gør en kære til frygt. For så kunne jeg jo få sten til dig. Ligesom jeg forstenede min rædselsfulde mor. Din mor? Er det din mor? Hvordan kan du gøre det mod din egen mor? Det er sådan, jeg kan gøre forfærdelige ting ved dig, Alice. Og ligesom jeg gør forfærdelige ting ved alle, der står i vejen for mig. Så. Kom her, Alice. Sæt dig her. Så kan vi lade os, som om vi har tænkt nu, eller ikke? Så kan vi også mor os resten af dagen. Kom hjem! Hjem til min hjem! Hjem til min mor! Alt går efter planen, men vi bliver nødt til at skaffe os af med Hattemæren Jace. Han kommer til at ødelægge mine planer. Jeg ved det bare. Der er han! Den onde, onde prins! I to, jo altså. Hvordan er I kommet ind her? Nej, vi kommer ind sammen. Shhh. Han må ikke vide, at de andre de også er her. Åh, han kan løse. Du, jo altså. Nå, så jeg må gælde en klar. Vi er jo kendt her. Og skildpadden en skjold selvfølgelig. Syv sovmusen, lille glæde dig. Og hvem ellers? Kun om det vi jo tror af frost måske. Øv! Han gældede det. Oh, ja. I to udgav i hvert fald ikke nogen trussel for os. Men nu ved vi, der I er her.
Tusind tak, venner. Vi er i hvert fald ikke dine venner. Åh, oh, jo, I er. I skal nemlig overrække en besked for mig. I skal fortælle Filou og Katten, ja, og de andre. Klap lige hesten, prinsemand. Jeg skal lige høre noget. Er den lang? Hvad? Beskeden er den lang, fordi jeg husker simpelthen sådan. Altså, det vil vi ikke. Nå, fortæl Filou og Katten og de andre, at vi venter dem med længe. Ja. Vi bliver nødt til at lade os lige op her. Hvorfor gør vi ikke sådan her? Du husker første del af beskeden, far. Og jeg husker sidste del af beskeden. Genialt! Ja, okay. Okay, kom. Udmærket. Kom. Fortæl Filou og Katten og de andre, at vi venter dem med længsel. Og sig, at vores herre er klar til at bekæmpe jeres. Det er alt for mange ord. Jeg var ligesom sådan... Hvad? Og så var jeg sådan... Wow! Overbring den selv! Der er det! Der er det jo! Der er det! Hvad vil I her? Vi vil snakke med prinsen. Mm-hmm. Vi vil have en hvide dronning og Alice. Og have med James! Vi vil have modgift mod forstemmelsen, hvilken en har I brugt. Nå, den modgift, ja. Ja, den får vi aldrig. Men det vil vi! Nå, så nu får vi os fast! Ah! Ja! at udsætte sig selv for bebrejdelse og selvhed.
men prinsen... Stop, you must not go to build your leather. It's just an apple knife.
Skak mat. Grib den. Nej! Jeg er din søster! Tænk på alt det, vi har oplevet sammen som børn. Hvad ville vores forældre ikke tænke, hvis de så os? Vores forældre ville have gjort mig agtigt det samme. Du har forrådt din familie og hele landet. Din søn, der startede det. Han troede mig også at bestikke mig. Jeg gjorde det for at beskytte sig. Der var vist kun tre sande ord i det, du lige sagde. Beskytte mig selv. Dig selv. Det er det eneste, du tænker på. Men hvis du er så bange for, at der skal ske der noget, så kan du godt finde et passende sted til dig. Tusind tak. Din forbrydelse mod eventyret burde straffes med døden. Dette strider imidlertid imod mine løfter. Derfor forvises du til Ødeland. Ingen kommer til at vise dig den mindste smule venlighed. Ingen kommer til at sige et ord til dig. Du får ikke en eneste ven. Kære vidunderlige, smukke hvide dronning. Jeg håber ikke, at vi bærer af til lille mig. En smule. Men nej, nærer den længere. Derfor forvises du fra og med i dag til eventyrlands endelige. I selskab med min kære søster, vel sagtens, til Ødeland, langt bort i stand. Det siges, at så kloge hjerner har mistet forstanden, der driver så langt imod intetheden, at mørket opsluger og fortærer alt lyset. Men dig, Isaiah, og dig, søster, uden samvittighed er netop de forbrødne kræfter på tag af dette land. Eventyrland har altid og vil altid være mægtigt og prægtigt, og jeg vil først lægge den videre med ære. Men det bliver uden dig ved min side, søster Sort. Glem bort. Jeg har en idé. Et forslag, om du vil, kære dronning. Hvad med, at de hugger mit hoved af i stedet for? Bare ikke Ødeland. Skylder dig ikke den tjeneste, Isaiah? Nej. Skalbrækker, gør den bort! Nej! Spjern jeres beskidte for evigt.
Ærligt, min pige. Du fortjener om nogen at blive slået til ridder af vores prægtige eventyrland. Mange tak, gode. Men ellers tak. Jeg hører ikke til her. Jeg hører til i hele verden. Forstår jeg fuldstændig. Du skal vide, at du er ganske enestående. Født til et liv fyldt med muligheder. Du skal elskes og elske. Dit liv skal vedriges med nye venner og gamle venner. Venner, som kan hjælpe og støtte dig. Og sammen vil I løfte de tunge byrder, vi har ude på. For du kommer nok at møde modgang på din vej. Men vid, at længsel, sorg, kærlighed og glæde, alle er essentielle dele af livet. For livet, det er en gave. Selvom det engang imellem kan føles som en stor opgave. Mange tak, gode dronning. Jeg tror, at du vil blive fantastisk majestæt af eventyr. Har du været væk hele tiden? Jo, hun sagde, jeg ved. Men jeg opdagede ikke engang, hun var væk, jo. Ja, så Gille. Jeg tror bare, vi er Benita, vi ved. Ingen er Benita, vi ved. Ingen er Benita, vi ved. Og du skal selvfølgelig også belønne sammen med dine venner. Magtfulde person i begge riger. Først tager jeg kontrollen her, skaber mig en her, giver dem en lille dråbe af mit blod, og så tager vi til eventyrland og viser dem, hvem der er den mest mægtigste og stærkeste leder. Jamen Gud! Hvem er de? Menneskedame! Giv mig den! Hvad laver de i min dagligstue? Hvem er de? Giv mig den så! Giv dem hvad? Jeg ved ikke, hvad de taler om! Din magt! Magten! Jeg ved virkelig ikke, hvad de snakker om! Jeg har ikke nogen magt! Åh, sluder! Der må være en grund til at kunne tale til eventuelt, at finde sig lige her i Alice's hjem! Alice? Har du Alice? Og jeg vil gøre alt for at få hende tilbage! Giv mig din magt! Ellers! Så tager jeg den bare selv! Mor, hej! Lad hende være, hun kan ikke hjælpe dig! Er krigen allerede slut? Hvem vandt? Nej, vi er faktisk lige meget her. Endelig så jeg regerer over alt. Og du får aldrig magten. Hverken her eller hjemme til landet. Skal jeg nok sørge for. Ja. Ved du hvad? Du kommer faktisk på et meget passende tidspunkt. Du er så pigen med i vores verden. Hvorfor? Ja, det skal ikke gå her. Det kan hun også. Du elsker hende. Men hvorfor lige hende? Hvorfor befinder du sagen sig lige her? I Alice's hjem. Det er Alice's fader, du skal bruge. Fader? Hvor er han henne? Alice's fader døde for 10 år siden. Det var en vildt far. De havde ikke været sammen som Jace, de ved det jo. Det var Alice's fader, der byggede spejlet, men han vidste ikke, hvad han gjorde. Jeg kom aldrig ind i Eveslandet. Jeg kom herud for at holde øje med ham. Og lød ham på et dødsleje pas på Alice. Sikke nu, slupper. Ved du hvad? Jeg bliver kongen, og jeg skal slå jer alle sammen ihjel.
og jeg kunne passende starte med dig, herre. Farvel. Ved du hvad? Jeg har altid afskyet din åndssvage hat. Nej! Oh,
Aarhus. Jeg elsker dig, mor.